være, at de andre vil trække lidt op af, og så kan vi gøre os klar. Godmorgen. Jeg hedder Mikkel By. Jeg er 17 år gammel, og jeg går på STX i Helsinge. Jeg hedder Malene Als, og jeg er 18 år gammel og er i gang med at uddanne mig til ernæringshjælper. Mig og Malene, vi er med i en gruppe på 10 mennesker, som hedder Unge Ekspertgruppe Gribskov. Og Jeg hedder Lea Tempels. Jeg er projektleder i Gribskov Kommune. Gribskov Kommune står over for 2 store udfordringer. Dels er der alt for få unge, der gennemfører en ungdomsuddannelse, og dels er der alt for få unge, der interesserer sig for at deltage i kommunens lokale demokrati. Det besluttede vi at gøre noget ved her i sommeren 2011, hvor vi etablerede Unge Ekspertgruppe Gribskov. Formålet med ekspertgruppen er at samle en gruppe unge og engagere dem i at lave en række anbefalinger om unge og uddannelse. Anbefalingerne handler om, hvordan vi kan gøre uddannelsesvejledningen bedre, hvordan vi kan gøre uddannelsestilbudene bedre, og hvordan vi i kommunen kan understøtte, at de unge finder en praktikplads. Anbefalingerne skal hjælpe kommunen med at nå den nationale målsætning om, at 95% af alle unge gennemfører en ungdomsuddannelse. ja, vi har jo lavet en masse forskellige ting i denne gruppe. For eksempel så har vi holdt en arbejdsdag på en søndag. Vi har holdt 2 møder, og så har vi lavet 15 anbefalinger, som vi har lavet til den her folder. Så har vi også lavet en film. Så har vi fået lavet en hjemmeside, og vi har en Facebook-side. Og så har vi været ude til forskellige unge arrangementer, hvor vi har kunnet komme i dialog med andre unge mennesker. Vi har holdt oplæg på kommunens store virksomhedskonference. Vi har holdt oplæg på et stort temamøde i kommunen. Og vi har fået omtale i lokal- og amtsaviserne. I er faktisk verdensberømte i Gribskov Kommune. Både politikere, erhvervsledere, chefer og medarbejdere, der arbejder med unge, de kender til jeres arbejde og til jeres anbefalinger. Og ikke nok med det, mange af jeres anbefalinger er faktisk også blevet brugt. De er en del af grundlaget for en af kommunens nye store satsninger, et lokalt uddannelsescenter, hvor vi samler produktionsskole, 10. klasse, erhvervsuddannelse, jobcenterets kompetencecenter og ungdomsuddannelsesvejledning under samme tag. Formålet med det her uddannelsescenter er, at unge de oplever en kontinuitet og sammenhæng i de indsatser, der retter sig mod unge og uddannelse. Og så har vi jo i kommunen fået en kæmpe stor gave i form af 10 super engagerede unge, der er villige til at indgå i et fortsat samarbejde med os om opgaven. Ja, altså jeg synes faktisk, at det har været rigtig, rigtig fedt at være med, fordi at når man gennemgår en ungdomsuddannelse, så opdager man tit mange problemer, mange ting, som kunne gøres bedre, men man kan ikke rigtig sige det til nogen. Derfor har den her gruppe været rigtig god, fordi de voksne for en gang skulle gerne vil lytte til, hvad det er, vi siger, og på den måde har vi kunnet ændre en masse ting, og jeg synes faktisk, at vi har ændret en rigtig masse ting. Jeg synes, det har været fedt at være med, for vi har et rigtig godt sammenhold med hinanden. Og vi er blevet rigtig gode venner, som kæmper for det samme, og vi har lært hinandens uddannelser. Og vi er jo også i kommunen blevet rigtig meget klogere at samarbejde med jer. Vi har fået en stor portion inspiration til nye projekter. Derfor laver vi nu en helt ny strategi for, hvordan vi indgår i dialog med unge, blandt andet med fokus på, hvordan vi bruger nye medier. Derfor starter vi et pilotprojekt, hvor vi fokuserer på, hvordan en mobil platform kan understøtte vores arbejde med uddannelsesvejledning. Og derfor lancerer vi også snart en række Facebook-kampagner, som vores 2 nye unge projektmedhjælpere har lanceret omkring lærepladser i kommunen. Og jeg ved også, at I har nogle idéer til nogle projekter. Ja, altså vi vil jo gerne arbejde videre, specielt for eksempel med vores Facebook-gruppe, sådan så det er, at vi kan få endnu flere unge mennesker i debat, sådan så det er, at de også kan forklare nogle af de problemer, som de eventuelt har haft. Jeg skal lave nogle anbefalinger til unge om, hvordan man bedst vælger at gennemføre en uddannelse. Tusind tak til KL's dommerkomité for at have indstillet os til prisen. Det er vi super stolte af, og det ved jeg, at mine kollegaer, der sidder hernede, også er. Men allermest, tusind tak til vores unge eksperter. Vi har gjort en kæmpe stor indsats, og vi er rigtig, rigtig stolte af jeres arbejde.
til jer to, fordi I tog med herind og stillede op for at præsentere projektet. Det er så